Jeg er ikke mere mig. Det er ikke svært at finde en seng at sove i. Det svære er at blive liggende, hvor man er landet. Som et blad med runde flige, der er faldet til ro i en lysende vandpyt. Sengen er en sprække, der åbner sig med jævne mellemrum, og jeg falder i hver gang. Jeg drømmer om at læne mig op af en krop, der er stærk som en klippe, men så vågner jeg og tænker, den har jeg hørt før. Måske blæser jeg længere væk. Jeg er endnu mindre mig, end skyerne af skyer. Der er ingen, som ved, hvor jeg er. Banken har tildelt mig et fiktivt personnummer. Pengekoden kommer med posten, men til hvilken adresse? Jeg har for mange nøgler. Jeg låser den ene dør efter den anden og kaster nøglen ind af brevsprækken. For hver ny nøgle, en ny dør, jeg ikke kan åbne. Et nyt hus, jeg ikke kan vende tilbage til. Ved midnat gik min nabo i bad. Lyden af det rislende vand holdt mig vågen. I dag er han ikke længere min nabo. Det er et godt spørgsmål, hvor jeg er på vej hen. Uden at vide det, løfter vinden et blad, lader en lysende sky sejle forbi en vandhyt. Det er ikke svært at få øje på sprækker i fortællingen. Det svære er at få den til at hænge sammen, når der ikke er nogen at fortælle den til. Jeg tætner sprækkerne med visne blade. Hvis du tænker på mig, er det en ro granitvæg, du mærker under dine fingre. Hvis du husker mig, så husk mig på samme måde, som du husker bøder af regn.